og velkommen i dag. I dag vil jeg gerne unboxe noget til de voksne. Den her MacBook Pro har jeg investeret i, og den vil jeg gerne unboxe. Jeg er en MacBook, men det er første gang, jeg skal have en MacBook Pro, så lad os da lige få åbnet den og se, hvordan det ser derinde. Der var computeren. Ledning. Der er en brugsanvisning. Og så har jeg stikket her. Det tror jeg umiddelbart var det, der var i kassen. Så hælder vi den her. Og så må vi jo lige se her, hvordan man gør det her. Den er pakket godt, så den ikke kommer til skade. Min datter har lige valgt at komme og se med her, hvis I kan se. Men her er computeren. Jeg har valgt den i den mørke grå. Jeg ved ikke lige, hvad farve det var. Med sorte taster. Ej, hvor er den fin. Og den tænder allerede op. Det er simpelthen MacBook Pro'en. Jamen tak fordi I så den her unboxing video. Jeg håber jer andre MacBook elskere også vil noget godt af at se den her. Og måske en statslig en her selv. Det har jeg i hvert fald valgt. Giv os lidt like. Ikke også, Sammy? Giv os et like og abonner på vores kanal. Ses næste gang. Hej hej. Kom ind her. Man kan ikke se dig. Hej. Kom der. Hej hej.